Nudging er en måde at ændre folks adfærd uden løftede pegefingre. For eksempel de grønne fodspor, vi ser hen til københavnske skraldespand. Et af emnerne her til Sustainland Festivalen er nudging. Vi har valgt at undersøge, hvorvidt folk her på KG lægger mærke til den form for nudging, som er her på skolen. Jeg er sikker på, at vi godt kan opnå mere af det. Det handler om at få eleverne til at nudge hinanden. Er der overhovedet noget? Jeg ved, vi har jo haft de der klistermærker, og der har været sådan nogle elever, der har lavet sådan noget med vindueslukning, altså for at få folk til at lukke vinduet, hvor der har været sat sådan nogle markader op. Vi ved ikke, om man kan kalde det for nudging, men det er en måde at synliggøre det på i hvert fald. Vi har også været i kontakt med Ph.D.-studerende i nudging, Andreas Målø, som vi spurgte om, hvorvidt unge bliver mere påvirket af nudging end børn og ældre. Nej, det er det ikke. Det er sværere, fordi det er nogle gange sværere at regne ud, hvordan man skal påvirke unge mennesker. Så for eksempel, meget af det, vi arbejder med, er forestillinger om, hvad gør andre ligesom os. Og et problem, som mange forskere, og i det hele taget mange ældre eller voksne, eller hvad vi skal kalde dem, har, er, at de forstår ikke ret meget af, hvad unge er opmærksom på, og hvad de går op i. Så derfor, når man prøver at arbejde med opmærksomheden, så tror man i virkeligheden til nogle andre ting, der fanger deres opmærksomhed, end der egentlig er. Men unge er meget mere påvirkelige, hvis man bare ved, hvilke knapper man skal trykke på. Der er simpelthen en psykologisk set en modningsproces op imod 22, 23, 24 års alderen. Tilsyneladende er der en stor del af folk her på KG, som ikke ved, hvad nudging er. Måske en løsning kunne være at sætte noget mere nudging op, som henvender sig specifikt til de unge.